skal ud på job. Du laver mad. Du fisker. Ja, vel, her kaptajn. Det. Jeg elsker at lave mad. Hej, gamle ven. Okay, Halløj. det er fordi, når vi er hen, skal vi ikke prøve at beholde skatten selv? Jo, altså uden kaptajnen. Så Ja. Så får vi jo mere af skatten selv. Når vi er kommet hen til skatten, så kaster vi kaptajnen over bord. God. Og så beholder vi skatten for os selv. Der er bid! Der er bid! Ja, den er stærk! Den er godt nok stor. Her. Wow. Er der snart mad? Ja, vi har en helt dejlig fisk til dig. Lad mig se. Ja, her er din fisk. Vil du have salt eller sukker på? Salt. Okay. Her. Og kan du lide den? Jeg elsker den. Det var godt, kaptajn. Jeg kan se den nu! Når vi kommer, kaster jeg dem ombord og beholder skatten for mig selv. Muhahaha. Vi er her nu, alle sammen. Kom op. Ja, kaptajn. Det er vel her, kaptajn. Så er vi her endelig. Og husk planen. Tag på standen. Tilbage. Smid kaptajnen over bord. Sejl hjem. Træk dig. Nu skal vi bare finde. Se! Dernede er den. Jeg fandt skatten. Lad os tage den. Åh nej! Farvel, gamle ven. Nej! Hvad skal jeg gøre uden dig? Så må jeg bare dø. Vi ses op i himlen, gamle Jas. Jeg kan ikke se dem. Jeg har også ventet herude i en